Tine, det der bund, det der, hvor der står. Jeg kan ikke magt til det. Altså, så er lige nogle af dem. Jeg kan ikke det samarbejde. Ja, jeg kan det ikke. Jeg har aldrig kunnet det. Det er jo ikke rigtigt. Det er da de der i benene. For helvede, mand. Tænk dig dog. Det er den der, den skal op på. Det er helt det var jo det, jeg sagde fra starten. For helvede. Kom så. Mads, hvad med du? Nej, så bliver den jo lavere. Det er da lige mig, han skal have ben på hver side af den stige. Hvad siger du? Nej, prøv lige at høre her. Nu holder I der. Så holder vi op nu. Tina er chef, og vi gør, hvad Tina siger. Tina er chef, og vi gør, hvad hun siger. Prøv lige at høre. En god idé er, at vi skal til sin bil. Så kan han sætte ben på hver sin side. Og det er højt nok til Jan Helge når til at se. Jeg skal nemlig højt op for at få de der sten, det er ikke det, der er helt problemet. Nej, det skal du ikke bare spænde flere af. Jo, men jeg skal jo op og nå. Jeg skal aflære væk. Jeg skal op og nå. Gå derind. Godt at have nogen, der holder begge. Jeg skal have Mads til side over med mig. Hvis nu en står på hver side. Lidt bagligt. De hakker eller hvad? Hvorfor kan jeg ikke være inde under? Det længere ind. Længere ind. Kom, længere ind. Kom, mesteren. Okay, vi ses. Jeg skal faktisk, vi skal have klappet sammen først. Ja, så vi skal klappe sammen. Ellers så er det ikke så forsvar. Først klapper I sammen. Det er safe. Sådan. Yes. Det er jo heller ikke bygget til at være sådan en her slags stil. Klappe sammen, før det går i hak. Ja, den kan nemlig ikke komme sammen på den der måde. Kan den nok Hvis I nu ikke. tager den ind. Jo, må du se, hvis I nu tager den ind. Bare være en lidt, fordi jeg tror, Ja, men det kan jo godt støtte noget. Ja, vi tager den ind, og så først tage den op. Ja, det tror du har ret. Jeg tror, du har ret. Så prøv at vente mig op i det her for dig. Sådan der! Så er det her. Og så gør den smert. Så gør den lidt. Hold af på stigen. Holder I? Andre. Og dunk lige en trin op i, så får det ned. Ja. Og du skætter den. Den der blå af, vel? Få din egen kamera. Godt. Jeg har ikke set nogen, der har siddet fast på den her måde. Det er nu sådan en. Ja. Nå, nu kommer jeg til gården. Nej, du er ikke. Nej,
Du er ikke fri. Vi skal vende modsat, ja. Jeg har ikke OK-et. Vi skal vende modsat. Du vil ikke bare lige at stige? Nej, det kan være derovre. Jeg skal bare over. Han skal have en tur mere. Skal du ikke over til stigen, den stige der? Det kan jo ikke, for det er jo rundt. Så kom tilbage og så noget der. Han kan jo ikke gå opad. Gå bare håndgang, ja. Ej, var der bare gode røde på. Men Hænger jeg fat i. Nå, det var den røde der. Det skal vi huske. Jeg vil ja, bakke. jeg vil bakke. Jeg vil gerne bakke. Prøv lige, skal du ikke have lov af, at du kan få den ned? Så trækker vi ind. Fat i øret. Ja, det er godt. På hånden. Der kunne du klare den. Hvordan? Stien. Så, Det er bare det. Godt skåret. Jeg har ikke fat i det. Tak, venner. hold kæft, jeg tager 200 billeder. Skal du have en stige med nu? Du må tjene en fadbarm. Jeg tjener en stor fadbarm. Åh, men gør du det godt? Det der meget af, det er ikke så god guitar. Så tager vi den ned igen. Nej. Og det er med tager. Nej, det er den rigtige guitar. Så bliver det sluttet den dag. Men du er da lige kommet i gang. Ja, nu er det kommet i gang. Nej, ja, det kan jeg ikke. Jeg skal lægge længere tilbage. Sådan. Ej, men der er ret der, kan ikke være. Hvad siger du? Kom nu rigtig højt. Du står dernede, så du bliver det nu. Ja, jeg skal lige have reddet tråden. Bare en hænder med. Bare behold stigen. Den rokker ikke nogen steder med.